I USA tiltræder Eisenhower som præsident. Tito bliver leder i Jugoslavien, og i Danmark får vi en ny filmhelt. Efter premieren på Farlig Ungdom vågner han op og er berømt. Han bliver sammenlignet med Marlon Brando, og tusinder og atter tusinder af pigehjerter begynder at banke i takt. Over 1 million breve bliver adresseret til det unge blonde idol, og han får trafikken til at bryde sammen, hvor han viser sig. Manden, der skaber Hollywood-tilstande i Danmark, er Ib Mossin. Over 60 film indspiller han, men mest indtryk gør det nok, når han synger sig vejen til Søsses og alle andres hjerter i Far til 4-filmene. Verden vil smile i nat. Ingen vil hvile i nat. Jeg kan byde velkommen til Ib Mossin, anno 89. Værsgo, sæt dig ned. Tak for det. Det klip, som vi lige så her til sidst, det var fra Krybskytterne på Næsbygård fra 1965. Ja, det er rigtigt. Du kan godt huske den. Ja, jeg har sagt. Men hvis vi skal finde frem til de første levende billeder, så skal vi noget med 36 år tilbage med dig. Hvor gammel var du, da du debuterede? Skal jeg fortælle dig det? Ja. Jeg skal sige dig. Jeg blev 19, da jeg lavede den første film. Så det er jo også nogle år siden, ikke? Og det var Farlig Ungdom? Det var Farlig Ungdom, ja. Hvor du fik hovedrollen? Ja. Var det en god rolle? Ja, ja, den var jo rigtig god. Jeg var jo altså, jeg startede jo ikke rigtig med den. Jeg stod i øvrigt og skulle på turné med et turnéselskab, der hedder Ilums turnéselskab. Hvor jeg selvfølgelig også skulle spille den pæne unge mand. Og så skulle jeg egentlig have noget at lave, og så gik jeg ud på Asser for at blive statist. Jeg har været statist i øvrigt her på Nordisk også. Og da jeg kom ud, så stod det, jeg skulle lave Farlig Ungdom. Og så blev jeg prøvefilm. Var det til hovedrollen, eller var det en af de mindre roller? Nej, det var en af de mindre roller. Ja, det var en af de mindre roller. Og så kom jeg ud på dagen efter for at skulle se eller høre resultatet, ikke set, men høre resultatet. Ja. Og det var noget af en overraskelse, jeg så fik udrollen selvfølgelig. Der blev du vel nervøs pludselig, eller hvordan? Nej, fordi da man var ung, var man ikke sådan nervøs for sådan noget. Altså, man styrte sig hovedkuls ind i hvad som helst, ikke? Så det var nej, det var ikke. Men inden den film overhovedet var spillet færdig, der havde jeg jo sådan set skrevet kontrakt på de næste 2 film, ikke? Men nu tænker jeg på, at når du var så ung, ikke, og man siger jo, at du blev berømt på en nat. Altså, jamen, det er jo ikke engang, det er jo rigtigt. Det er jo virkelig rigtigt. Men hvordan, var det ikke belastende at blive berømt så ung? Jo, det gik jo her over stok og sten, det må jeg jo sige. Det gjorde det jo. Det var jo man kan jo roligt sige, det var. Ja, det kan jeg jo godt sige så mange år efter. Det var jo sådan set ligesom, når det går vildeste i Hollywood. Det er virkelig rigtigt. Det var jo, hvor de pigerne styrtede efter en. Og nogen blev lidt sure, og nogen blev glade. Og altså, det var stor forvirring. Jeg har læst om, at der ligefrem var trafikkaos i byerne, når du kom, og din bil blev splittet af. Ja, er det rigtigt? Jo, jeg vil godt fortælle den lille historie. Altså, jeg arbejder meget som solist, ikke? Det har jeg jo gjort helt fra jeg var ganske ung. Ikke? Og det var noget med, at jeg sagde ja 14 dage før jeg skulle være afsted. Og så sagde jeg ja tak, det vil jeg gerne. Og så som dagene nærmer sig, så begyndte jeg og til sidst så turde jeg slet ikke at gå ind. Nå, det var lige et sidespring. Så kom jeg til Kolding. Og jeg har været der lige omkring 20 år. Og så tænkte jeg, nu skal det jo ikke lyde som om, at det er store pral. Det var rigtigt, det var en voldsom tid. Og da jeg kom dertil, der var der store trafikpropper og 10.000 vis af mennesker. Jeg havde sådan en gammel Open Voice, en gammel 1932-33. Og der var flag, og der var alverdens ting, og jeg tænkte, det må være det er virkelig rigtigt. Jeg troede, der var kongebesøg eller sådan noget lignende. Og da jeg så kom til, så viste sig, at det var fordi, jeg skulle komme op. Så jeg kan slet ikke huske, hvordan det gik, fordi jeg blev båret oven på alle de her mennesker. Og ind i det sted, hvor jeg skulle synge mine små sange, der lå jeg sådan set oven på alle de mennesker, der var derinde. Og jeg fik aldrig min bil med hjem, for den blev simpelthen revet ind i små stykker. Hvordan påvirkede det dig, at du ikke kunne gå på gaden uden at samle opløb og sådan? Altså jo, det gik jo meget godt, så længe at når det var pigerne, gjorde det ikke så forfærdeligt meget vel. Men det var jo i alle aldre, der var. Nogen ville gifte sig. Hvordan kunne du administrere det pludselig at være pigernes ven og få et tilbud? nej, men jeg blev bange for det. Ja. Jeg blev bare, fordi altså det er jo helt klart, det kan jo ikke ligge op på det niveau. Det er jo det er helt sikkert, ikke? Og så skal man passe på, at det ikke siger, at det styrtdykker man helst holde sådan her, ikke? Ja, der var noget at leve op til. Ja, helt bestemt, men det kan man kan jo ikke blive, det kan jo ikke blive liggende deroppe. Altså man skal jo helst til at foregå på men der var jo mange oplevelser, der var mange gutter dengang. I
man dansede jitterbox og noget. Og mange steder, hvis jeg gik på gaden og sådan et eller andet, hvor der var mange, der råbte et eller andet over af dem, fordi de synes, jeg tror ikke, de synes, det var så morsomt, eller hvis man var ude og optræde for eksempel. Men du blev jo gift med en af dem, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Ret tidlig endda. Ja, ja, det er rigtigt. Som du stadig er gift med? Jeg er stadig gift med på 35 år. Hej Anne-Marie. Var det svært for din kone, tror du, at være sammen med det her omsværmede idol? Ja, nu er det jo det at sige til dig, at min kone, hun ved jo selv alt om, fordi hun har jo selv været skuespillerinde, ikke? Men derfor kan det da godt være, at det var... Nej, jeg tror det ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Men det image, som du jo havde og fik, som den hvidskurede romantiske helt, altså blev det et problem til sidst? Altså følte du, du var sat i bås? Ja, men det er jo rigtigt. Jamen, nu skal jeg fortælle dig, hvad der sker med sådan noget. Der sker jo det, at når du kun laver den pæne unge mand, og så får nogle anmeldelser, det er jo ikke specielt for at give mig nogen over trynen, vel, når anmelderne. Jeg er meget gode venner med dem, jeg har altid været meget gode venner med dem. Men hvad skal de finde på at skrive? Men dengang synes jeg bare, at de var jo... De var vist lidt trætte af filmen. Altså, jeg ved, at de sablede tit genren ned, Morten Korkrud. Jamen, det er jo klart, at de, når de skrev mislykket Morten Korkrud, så tog jeg det som en personlig fornærmelse. Det må jo noget sludder, fordi det har ikke noget med mig at gøre, eller nu har jeg måske knap så mange krøller i den her film og sådan noget. Men du har udtalt, at du gerne vil give folk et par timers uforpligtende underholdning. Jamen, det er jo rigtigt. Det man kan blive mest gal over, det var sådan set, og dengang blev jeg sur, hvor man skrev, at man undervurderede folk, og det skriver man som et også nu, at man undervurderer folk. Det er noget sludder, fordi der er ingen i vores lille land, der er så dumme, at de hopper på noget som helst. De ved selv præcis, hvor de skal stå på vognen. De, altså, de går følger ikke med vognen, vel? De ved præcis selv, så man kan roligt vise dem lykkehjul og gøre dem glade, eller Morten Korch, eller en Shakespeare-forestilling, hvad som helst. Det er glimrende, når der er mennesker til noget, og al form for kunst skal være underholdende. Men nu er det jo længe siden, der har været en Morten Korch-film på lærredet. Hvad går du at lave nu? Ja, jeg laver sådan set det, jeg altid har lavet. Vi havde en pause engang. Man skal altid passe på, når man har pause. Så skal man passe på, at man ikke løber ind i sådan en pause, for det er noget slemt noget, der ikke har noget at lave for alle mennesker selvfølgelig. Så mine pauser er altid blevet brugt til, jeg tror, jeg har haft sådan et par stykker, men altid til at gå i gang med noget. Så jeg gik i gang med at lave film. Det var jo en stor mundfuld selvfølgelig. Du kunne instruere filmene? Ja, og skrive dem igennem. Jeg fik været en forfatter. Den første forfatter var Knud Holst, som jeg skrev en fiskerfilm med, den første jeg lavede. Og det var virkelig en stor mundfuld. Men, og der lavede jeg 7 af dem, der var jeg jo øvrigt væk helt bogstaveligt talt. Kunne du bedre lide at instruere og skrive, end at selv spille? Nej, men jeg kan godt lide at spille både, jeg holder meget af at spille på teater og også film. Men der er bare det at sige til dig, at man kan ikke både og. Hvis du laver, vi har medvirket i én film, både foran og bagved, og det er pinedød svært, fordi man kan ikke begge dele, det er håbet. Men der var jeg sådan set væk fra det i 6 år, fordi ikke væk fra det, men altså måske lige ude i rampelyset, ikke? Og så har jeg jo været solist alle mine dage, ikke? Og det er jeg stadigvæk, og altså jeg må jo også sige helt ærligt, at min skrivemaskine derhjemme, den hviler jo ikke, fordi jeg har kastet mig over en film, som jeg lovede mig selv, at jeg ikke vil med, for det er jo dyrt, og det er svært at sådan en op at stå, ikke? Men du har altså et filmprojekt i ærmet? Ja, det har jeg. Jeg vil ikke sige, hvad det handler om, men jeg kan sige, at jeg ved jo heller ikke, om det bliver til noget til gengæld, fordi det er meget dyrt at få en film op at stå, ikke? Og den skal slæbe sig hjem i Danmark kun, ikke? Men er der en helterolle i den? Ja, men ikke til mig. Ikke til dig den her gang. Nej, det er ikke til mig. Jo, men så er der også noget helt andet, skulle du høre. Jeg bruger en lille smule tid på noget, som jeg har fundet på. Nu skulle se, jeg har gemt det her, for at du skulle se det. Okay. Jeg viste, at du skulle se. Det er simpelthen en antirygekur, en tobaksafvændingskur. Aha. Og et mirakelkur? En mirakelkur. Den hedder ITS-7, som en. Og det var et tilfælde, to gode venner havde, en læge og en farmaceut og mig. Vi røg simpelthen, så lungerne hang op i ørerne på os. Og så synes vi, at vi ville gøre noget ved det. Og så arbejdede vi meget på det der, og kom frem til det, hvor vi holdt op, og vores familie og venner og bekendte holdt op. Og det var aldrig meningen, det skulle have været ude i handen. Aldrig, det var helt tilfældet, der gjorde det. Men det er det kommet nu, ja. Ja, men nu kan jeg fortælle dig til gengæld, at på de 3 år, det har været i handen, der er der mellem 50 og 60.000, der har holdt op med at ryge. Man skal altså selvfølgelig ville. Man skal være motiveret og gerne ville holde op, ikke? Men så hjælper det til gengæld, ikke? Men du i hvert fald holdt op med at ryge, men ikke holdt op med at kunne lide at lave film, kan jeg høre? Nej, det er helt sikkert. Det bliver spændende at høre og se, måske, hvad det er for et filmprojekt, du har på beding. Jamen, det bliver altid, forstår du, jeg er en folkelig dreng, ikke? Jeg er over i den folkelige lejr, med hvor der skal være humør, og der skal være fest, og der skal være det hele. Det bliver en folkelig film i hvert fald. Ja, det gør det helt bestemt. Vi glæder os til den i hvert fald. Tak, fordi du gad at komme i aften. Det var så vildt. Ja, det kan være, at man skulle prøve den der mirakelkur. Det ved jeg ikke. Det må jeg overveje. Fra næste uge.